Yes, i opgave 2, der skal vi gennemgå en opgave, hvor at vi skal bestemme f-mærke af x, tangenten og monotinforhold. Så hvis vi siger, at vi har en funktion, som hedder f af x er lige med x i anden minus x plus 4. Yes, så starter vi med at finde f-mærke. F-mærke af x. Og det finder vi ved, at 2 det skal ganges ned foran x. Så 2 gange x, det er så 2x. Og så står der kun et tal tilbage her, hvor man trækker tal fra i potensen. Og der er så kun 1 tilbage, så det behøver vi ikke skrive. Yes, og så x, det bliver til 1. Så der står minus 1, fordi der er ingen x'er tilbage. Men der er bare 1 gange x, som man trækker. Der står usynligt et tal heroppe. Og så 4, det forsvinder bare fuldstændig. Så der har vi f-mærke x. Og så hvis vi nu siger, at vi har et punkt, som hedder 1,1. Så det vil altså sige, at det her er x, og det her er y. Så skal vi bruge tangentens ligning, som er y er lige med ax plus b. Og fortsætter vi herover. Vi finder a, som er hældningen, ved at bruge f-mærke af x, som også angiver hældningen. Og vi kan se, så skal vi indsætte vores x-værdi som 1. Så vi tager f-mærke af 1, som er lige med 2 gange 1. Skal vi se. 2 gange 1 er minus 1, som er med her. Og det er lige med 1. Og for at finde y, vi gør det sådan her, så det er at stå. Y, det er lige med f af x, altså vores helt originale f af x heroppe, hvor vi også indsætter 1. Så det er lige med 2. Wow, det er det i hvert fald ikke. Det er lige med, jo det er det sgu da. 2 i anden minus 2 plus, wow. Den prøver vi lige en gang til. 1 i anden minus 1 plus 4, sorry. Og det var lige med 4. Yes, og så nu har vi så, vi skal finde b, for det er den eneste, vi ikke ved, hvad er, fordi nu ved vi, hvad y er, vi ved, hvad a er, i den her smukke ligning. Så det finder vi så ved, at vi kender y, som er 4. Så 4, det skal så være lige med 1 gange a er 1, x er 1, plus b, som er den ukendte. Så der kan vi så sætte det op ved, at vi gerne vil have isoleret b. Så det vi kan gøre, det er, at vi sætter 1 gange 1 som 1 over på den her side af lighedstegnet, så der kommer til at stå 3 tilbage, fordi den skifter fortegn, når man rykker herover. Så vi kan få det til at være 3 og lige med b. Så b altså er 3. Så ligningen kommer til at hedde y er lige med. Så 1x plus 3, eller bare sådan her. Y er lige med x plus 3, fordi man ikke behøver at skrive det til form. Og så skal vi finde monotoniforholdene. Så er det her altså endelig. Vi bruger samme f af x, som vi skal den her. Så er det lige med x i anden minus x plus 4. Og fordi vi sætter vi så f af x. Vi skal finde f-mærke af x først. Selvfølgelig da, som vi fik før til 2x minus e. Og så sætter vi f-mærke af x til at være lige med 0. Da det kun er en andengradsligning, som så er reduceret til en førstegradsligning, kan vi ikke bruge den formel, man vil bruge til tredjegradsligninger. Så f af x skal sættes til 0, så der skal stå 2x minus 1. Det skal være 0. Så derfor vil vi gerne have isoleret x'et. Og det kan vi gøre ved, at vi sætter 2 sekunder. Vi kan gøre sådan her, 2x minus 1. Så plusser vi så med 1, som er lige med 0 plus 1, fordi så rykker vi tallet herover, så, eller det vil sige, at vi lægger 1 til, og så lægger vi også 1 til på den anden side af lighedstegnet.
Så står der så 2x er lige med 1. Så dividerer vi 2x med 2 og 1 med 2. Og så får vi så x er lige med